Alle sammen tilbage! Det kan være en forklædt bombe, det her! Mød Marco Macaco. Marco er en strandbetjent med styr på det hele. Kan vi fortsætte? Og han vil gøre alt for Lulu. Kan du ikke løbe mig op i strakte arme? Ingen problem. Undskyld. Klar, hvor god du er. Synes du virkelig? Men der var noget, han ikke så komme. Ærede præsident, har de set, at der er en, der hedder Carlo, der har bygget en stor bygning lige midt på stranden? Der er ingen grund til bekymring. Det er spændende, det er interessant, det er nyskabende, så selvfølgelig skal du optræde i mit casino. Ja. Jeg skal afsted nu. Du kommer og ser mig, ikke? Skal vi gå, Lulu? Synes du ikke også bare ham, Carlo? Han er mega sej. Hvad? Denne efterårsferie kommer Marco på sit livs eventyr. Jeg har fundet ud af, at Carlo er en kæmpe psykopat. Det her casino er i virkeligheden en kæmpe roman. Der er noget rivravruskende galt. Og Marco havde alligevel ret. Nu kan det bare ikke blive værre. Marco Macaco. Jeg skal tilbage og redde hende. Lad os hjælpe vores ven Marco og slå nogle ordentlige slag for kærlighed. Se Marco Macaco i biografen den 11. oktober. Undskyld, jeg kom lige til at trykke på den. Ja. Nå, jeg kom til at trykke på den igen.